og den lille ringebager med det vigtige job er klar, så vil vi gå i gang. Jeg vil godt starte med at bede om dit fulde navn. Jeg hedder Zoltan Bartuš. Ja, kan jeg bede om dit fulde navn? Jeg hedder Anna Wiesler. Ja. I har henvendt jer til Københavns Kommune for at indgå ægteskab ved borgerlig vielse, og jeres ønske om ægteskab skal nu bekræftes. Inden vielsen foretages, ønsker jeg at minde jer om betydningen og vigtigheden af det løfte, som I nu skal give hinanden. Ægteskabet giver jer både rettigheder og forpligtelser, og det forudsætter et løfte om samliv i gensidig kærlighed, hjælpsomhed og tolerance i alle livets forhold. På denne baggrund ønsker jeg for jer, at i ægteskabet hjem under alle omskiftelser må leve i et harmonisk og meningsfuldt ægteskab. Jeg spørger nu dig, Zoltan Kardas, om du vil have Edina Wiesler til ægtefælle? Ja. På samme måde spørger jeg dig, Edina Wiesler, om du vil have Zoltan Kardas til ægtefælle? Ja. Efter at I nu har erklæret og ville ægte hinanden, forkynder jeg jer hermed at være ægtefolk. Vi må meget gerne udveksle ringen. Og så tror jeg, den lille dreng, var det dig, der havde et job herovre med ringene? Ja. Der er små, der er lille. Der er lukket. Køske også. Jeg vil så køske jeg skal spille den her. Køske. Vi har underskriften her. Jeg også lige under på testen her. Attesterne her beholder vi til ægteskabsbogen på Rådhuset. I kuverten her har jeg jeres vielsesattester, så har jeg en lille bog, der handler om bryllupssagen her på Rådhuset. Stort tillykke. Ha' en rigtig dejlig dag. Tillykke. Værsgo. Og tillykke til jer også. Ja. Tillykke. Ja, det er bare. Så god. Ja,